Hej og velkommen til en video igen. Det er så anden gang jeg prøver at optage. Det er derfor jeg lige har lidt små ting på mig. Så vi får lige hugget noget træ. Den her video kommer højst sandsynligt ud i løbet af nat. Ellers skal jeg optage en hel masse, det magter jeg ikke. Jeg laver lige en økse, når jeg bliver der træ. Ellers skulle jeg lave sådan der. Åh, det er sådan der. Og den er blevet sat i recipe mode. Jeg kan ikke tage ting. Den går bare ind og siger, vil du lave det her? Indtil videre kan vi jo slå os ned her. Det der skal vi lige have lavet om på. Det ser ikke pænt ud. Videoindstillinger der. Fuck, jeg er bare væk. Nå. Min sensibilitet er bare også mega høj. Nå. Ui, den blev så lige for lav. Meget bedre. Jeg tror lige, jeg tager min anden mus. Det lægger ikke lige nu. Bare. Ah! Der er en lille smule læg. Det lægger lidt. FPS, der har jeg det må I ikke lige hænge mig op. Jeg kan lige prøve at holde lidt øje. Det er utroligt sådan en frametraps, der kommer hele tiden. Og forresten, klokken den er 22:22. Pis. Hav for helvede. Sådan en leg, jeg har med nogle kammerater. Hvad fuck sker der, for jeg ikke kan ramme den rigtige knop? Yes, man, yes, man, yes, man.
når jeg ikke spiller særlig meget til, så jeg skal ikke regne med, at det bliver det helt store lort, vi får bygget. Ej, ikke særlig kreativt. Satser højst sandsynligt ikke på en quarry lige med sammen. Ja, vi bygger en quarry. Jeg er ikke noget mine nu. Det er bare en quarry. Vi snyder også en quarry. Ej. Bare lige grov nok, ikke? Skal vi tage den her træ der, så det tager 5 sekunder at finde. Og nej, nu skal vi tage hende sådan der, sådan der. Okay, jeg flyver lige op i toppen. Det gør jeg så ikke. Nå. Således. Sådan der, nu har vi fået noget ordentligt. Det kan godt være på et tidspunkt, at der kommer tekstepack på. Og vi er allerede op til 7 minutter, hvad fuck skal der ske, mand? Altså, sådan går kraftedeme hurtigt. Og indtil videre kan jeg kun optage 10 minutters video. Det kan blive lidt isbræt fra den her, ikke? Tak for et stykke uld. Og vi går videre. Det jeg kan høre på. Du skal dø. Du skal dø. Du skal dø, mand. Har du prøvet at gemme dig, mand? Kraften ikke gemme dig på noget. Søs. Lorte på. Jeg skal til at snakke noget mere om min video, men... Nå, pigs. Altså ikke på den måde pig. Altså, en pig. Det der drengene har nede ved. Understillet på drengen. Vi skal ikke tage ind i en junglebiome igen. Og så pæk, mand. Nå, jeg tror vi skal se at takke af. Så vi ses i næste video, som højst sandsynligt kommer ud i morgen. Så jeg vil lige sætte den her. Og det kommer over. Det der. Og der. Og så tror jeg vi ses i næste video. Hej hej.